Her har vi Martin, og Martin han er souschef i Irma på Stengårds Allé, og han vil nu guide os igennem, hvordan man opretter lokalvarer her under Tidorm. Vi tager udgangspunkt i et andet produkt, fordi alle Tidorm-varer er oprettet, men han tager dig simpelthen nu igennem fra A til Z, hvordan du gør det. Tak Martin. Selv tak. Du starter med at åbne dit Citrix fjernskrivebord. Hvis du ikke har en login, så skal du spørge din leder, så kan han give dig brugernavn og en password. Og når dit fjernskrivebord det er loadet, så finder du serviceportal. Hvis den ikke ligger på dit fjernskrivebord herude på genvar. Så den der Coop serviceportal. Korrekt. Hvis den ikke ligger der, så har den mappe, der hedder internet genvar. Genvar, hvis den ikke ligger på skrivebordet, så finder vi den også hernede. Trykker på serviceportal. Den bliver automatisk logget ind. Det gør man. Så trykker man på vareleverancer. Så herude i venstre side, der har man en menu, der er nemt at finde varer og kategorier på. Det du skal ned i, det er den, der hedder varer. Så kommer vi automatisk ned til varekategorien. Så finder vi den, der hedder opret lokal vare. Den her blanket kan man kun bruge til varer, der er box 2 varer, men ikke SAP-varer. SAP-varer skal uden for jord, men det er box 2 varer, vi snakker om nu. Godt. Så nede i den her salgs IAN, der taster vi en stregkode, som vi har fået af leverandøren. Ja. Så trykker man med musen ned på status, hvor står klik her. Så venter vi lige et øjeblik. Så bliver vi fortalt, at den bliver oprettet under data. Og vi vil få en besked, når den er klar. For når det her sker, så går der et par timer, så får vi besked om, den er oprettet til os, og så vil der gå en par timer, før den virker i box 2. Og så kan man oprette priser på den. Okay. Og når vi så får den tilbage godkendt, hvad skal der så ske, Martin? Så går man ind i box 2, som man kender i menu 1.1, varsom data, og slår varen op. Det har vi så gjort her. Den ser sådan her ud på skærmbilledet. Den er inaktiv, og den mangler en basispris. Det skal vi gå ind og rette. For det første så skal vi gå ind og aktivere varen og skrive 0. Det gør vi heroppe i status. Ja. Og trykker F12 for at gemme det. Ja. Så går vi ind på sidste nummer, trykker på den knap og trykker Enter. Så får vi varen frem igen. Okay. Så går vi i salgspriser. Så trykker vi Enter. Og så er det vigtigt, at vi skriver datoen. Nu er det 14.12.2020. Og så går vi ned til salgspris. Så skal vi så skrive den salgspris, varen nu skal have. Her er det 25 kroner, der skal koste. Så siger vi 25,00. Og trykker F12 for at gemme, som man er vant til. Så kan vi gå ind i varen igen, som jeg lærte lige før. Så er basisprisen hernede på 25 kroner. Så kan der skrive stregkode og alting ud, og så skal vi også have lavet indkøbspris på varen. Så vi har den rigtige, og det er inde i menu 6-7. Der er det vigtigt, at man så skriver den off-pris, man har fået af leverandøren. Tak. Skal vi gøre det? Nu har du oprettet varen, så skal du ind og oprette indkøbsprisen. For den kan du se med, ikke nødvendigvis. Så går du ind i menu 6 over i box 2. Og så går du ned i 7 for ret lageromkostpris. Taster du varens IAN-nummer. Så heroppe i lagerkostpris, der taster du indkøbsprisen med moms, fordi det er box 2. Og dertil for det er 11.25. Og i forklaringen, der skriver du fakturanummeret for firmaet. Det er så 27.65 i det her tilfælde. Og trykker F12. Så fremgår den rigtige indkøbspris, du har fået den her gang. Så det er vigtigt at rette det hver gang, hvis du får en anden indkøbspris et tilbud for eksempel. Så går du ud og går ned i menu 1 og sender til vinterkasse. Så kender systemet det hele, og så er du færdig med opkøbspriser i systemet. Ja. Tak Martin. Velbekomme.